hver bokser at rulle sig ind i tæppet. Og det kræver altså nogle ting for din hund, inden du begynder den her øvelse. For det første så skal jeres hund synes, at det er okay at have noget at bide i, og den skal kunne rulle til den ene eller den anden side. Prøv først og fremmest at lave en øvelse ad gangen. Så start med at lære din hund at rulle. Hvis din hund ikke kan rulle, så er det en god idé lige at observere den et par gange, når den er helt af sig selv, lægger sig ned, har den en foretrukken side, og så er det simpelthen den, vi arbejder, at hun skal rulle hen over. Alt sammen, bare for at gøre det let for hunden. Så lære din hund at rulle. Få hunden ned i et dæk. Se, bokser han hælder en lille smule den vej, så det er simpelthen det, jeg vil benytte mig af. Så jeg bruger mit snudetakke. Vi lønner ham for enhver position, jeg gerne vil have ham fat i. For stille og roligt at trække ham længere og længere hen af kroppen. Så når det er, at han får sin snude den her vej henad, så sørger jeg også for at belønne ham derhen af. Og det kan godt være, at han rejser sig lidt undervejs. Det første for vores hunde, der er svært at lære, det er at komme ned bare lidt på siden. Kom, gift. Sådan. Når hunden er der, så er det godt betalt sig at belønne den her position rigtig mange gange. Så det er, at det giver mening for hunden at komme den vej ned rundt. Når hunden har lært at ligge her, så kan man måske prøve at se, om man kan føre hunden med henover. Og når belønningen så kommer, sørger vi for at belønne hunden på den modsatte side. Så øvelsen, ja, skal den anden vej. Så øvelsen kommer til at se hele vejen rundt, og så skynder vi at give hunden på den anden side. Det er altid en god idé, når man laver de her øvelser, man træner dem begge veje, så vores hunde både lærer at komme den ene vej rundt, men også at komme den anden vej rundt. Kom. Ja, rundt. Sådan der. Super. Så det var at lære at rulle. Det næste, vi gerne vil have vores hund til, det er at kunne tage fat i et eller andet og holde ved. Jeg tror, I har set den før i nogle af de andre videoer. Vi viser hunden, hvad vi gerne vil have, og klikker og belønner for det. Og jeg vil jo gerne have, at han samler det selv op, så jeg lægger den. Og han samler den selv op, og jeg klikker. Så tager jeg den ind. Dygtig. Sådan der. Så nu har vi rullet, og vi har at tage fat i tæppet. Så skal vi se, om vi kan kombinere de to ting. Det er altid straks svært. Hjælp hunden, fordi den skal jo nu også til at lære at komme op og ligge på tæppet. Kom, Max. Ja, kom hen. Det er sådan. Klik og belønner alle de steder, vi kan komme til at klikke og belønne, så hunden tænker, at det er det mest fantastiske. Måske lige drille lidt og få den der med. Ja, det var godt. Så han tænker, at den skal virkelig godt betale sig at tage fat i denne her. Dygtig. Det var godt. Og når hunden har fat i denne her, så skal vi til at lære den i at få det der rull med. Ja, åh, det var godt. Er du klar? Kom så. Med rull. Ja, dygtig. Sådan. Og få hunden hele vejen med rundt. Så en sød lille julerullepølse, som vi kan lave sammen med vores hunde. Flere ting der med i det. Rigtig god rygøvelse for vores hunde nu, så hunden har fået koordineret bevægelserne lidt. Så der er jo kun én ting tilbage at sige nu. Det er glædelig jul og kram.